Okay, Fred her. Jeg kommer til at lave en video, der hedder, at jeg skifter til engelsk. Because du har flere views, og jeg tror dem, der ser mig, der er ikke så mange, der ser mig. Og jeg ved ikke engang, hvad jeg alder er. Dem, der overhovedet ser mine videoer. De har fået sådan 11 views. Tusind tak for det, guys. Jeg har stadigvæk 2 kun subscribers. Men I kan se her, jeg har fået nye cosmetics. Og den til min gamle, og jeg ved godt, I kan se her, nyt name, Newsman, det ved jeg ikke rigtig hvorfor. Det er min mikrofon. Og det er fordi, at min account blev fjernet, fordi at et eller andet med sådan en aldersgrænse. Og det kunne jeg så ikke, og det kunne man så ikke fikse, men nu kan jeg fikse det, og jeg lavede en ny account. Min russisk kat er væk, men det her, det er sådan, jeg kan bedre lide det her, okay? Der er en sommerupdate. Men før vi lige går over til sådan en sommerupdate, og jeg viser jer rundt på hele mappet, så okay, jeg har ikke så lang tid at vise jer rundt på mappet på. Men så tænker jeg lige, at jeg viser jer rundt. Og jeg kan bare snakke, mens jeg viser jer rundt. Så sådan, nye cosmetics, jeg tænker, jeg køber den her, by the way, guys. Men jeg tænker, jeg lige sådan starter med at vise de maps, der sådan, jeg synes, der er fedest. For eksempel Mountains. Men jeg kommer til at skifte til engelsk fremover. Og jeg kommer til at skifte mit navn til Fred. Mit new color code er hvid. 999 color code er hvid. Og ja. Så ja, det var bare det, jeg ville sige. Og jeg kommer til at lave en video sådan snart. Om at jeg kommer til at skifte kanal op. Og redigere og alt muligt. Det kommer til at være meget bedre. Jeg ved ikke, hvad det er. Men der er en parkourbane, og det er sådan virkelig sejt. Jeg kan ikke nå at komme ned på kurbanen, hvor jeg skal til sådan en skole om sådan 2 minutter på. OG Cave er kommet. Det tror jeg nok, jeg har vist jer. Der kommer en horror mod for sådan 2 dage siden. Der kommer sommer mod for sådan 3 dage siden, eller 2 dage siden. Der kommer Mountains. Det kan jeg godt nå vise jer. Og ja, som I kan se, jeg er nok blevet sådan meget bedre. Der går sådan flere måneder siden. Og jeg blev sådan meget bedre. Jeg tror, der er 2 servers, hvor det var... Der har været 2 servers, hvor jeg faktisk var den bedste. Ja. Det er ret fedt. Vi kan lige gå over til starten her. Jeg skal bare sådan... Jamen. Og jeg håber simpelthen, at I nyder at se mine nye engelske videoer. Og ja, det her det er parkourbane. Jeg prøver lige speedrun den, for jeg tror ikke, jeg kan nå jer at vise den sidste, og det er Beach. Og jeg begyndte at spille. Jeg kan huske at vise jer, at jeg synes, Beach var toxic, og jeg sådan, var dårlig med at være Beach er ikke lige så toxic længere. I mine server. Og jeg er faktisk blevet ret god i Beach. Så det er et plus. Jeg har kun 2 minutter tilbage i dag. Jeg vil ønske, at jeg bruger sådan 10 minutter væk fra min skole. Det gør jeg så ikke. Jeg bruger længere væk. Okay, så... Oh, fuck. Okay, der var jeg ligesom K9 bare med. Jeg ikke sådan... Så ja, det var bogstaveligt talt den parkourbane. Halvdelen af den i hvert fald. Okay, jeg har ikke lang tid tilbage. Jeg er nødt til at komme en lille smule for sent i skole. Fordi ja, baby, ja. Mor, hvis du ser den her video her, jeg ønsker, jeg spiller om morgenen, ønsker, jeg spiller. Okay, der er ikke rigtig noget sket. Jeg kan ikke. Okay, det er det sidste, jeg kommer til at vise jer. Det her, jeg har gjort det her 1 gang. Og normalt er jeg fucking dårlig, men jeg gjorde det lige. Jeg har gjort det her 1 gang. Og så sådan hver eneste gang, jeg loader ind i Gorilla Tag, så gør jeg det. Men jeg fucking bukker i dag. Eller undskyld, jeg bandet. Det har de glemt. Det går så lang tid. Oh my god. Jeg kommer til at uploade, bare rolig, engelske videoer.
håber, jeg kommer til at kunne lide dem. Jeg er ligeglad med, at det sådan freaking like ham der er sådan myrer-guy. Sådan helt så jeg ikke glemt, hvad han hedder. Sådan tænkehatten eller whatever, eller ham der den anden egentlig kommer sådan til at sådan sige, at det ikke tæller, fordi jeg sådan snakker engelsk, men det er lige meget. Jeg gjorde det, by the way. Okay, ja, så det er det, der også kommer sådan Ohio er. Jeg ved ikke engang, hvad det der er. Så ja. Kommer til at uploade engelske videoer. Eller måske, hvis I er meget heldige, kommer til at uploade både engelske og danske. Men ja, vi ses til næste gang.